Står vi helt ud. Det er helt oppe i øjnene. Det er helt oppe i panden. Ja. Jeg tror, du vil være så testig, Lisa. Bare til Lisa. Kan du forstå, hvorfor du får røde fusser? Kan du slet ikke forstå, hvorfor du får røde fusser? Hvad? Kan du ikke forstå, at du får røde fusser? Hvad? Kan du ikke forstå, at du får røde fusser? Hvad? Ja, nu får du ødelagt mine billeder, du, fordi nu er det lige imod lyset, kammerat, så er det ikke så sjovt længere. Hvad? Hvad er dog det for en underlig en? Hvad er det for en underlig noget? Ja, nu er du jo en tosbabser, for der er det for langt. Nu falder du ned. Der falder du ned, ven. Det er altså ikke hjem, der holder dig ved jorden. Jo, fordi nu fandt jeg da ud af, at jeg skulle gå rundt her.